Hej og hej og velkommen til Akarma, som i dag skal handle om strækkeøvelser for lægen og for lænden og iskisnerven. Det er simpelthen fordi jeg i weekenden har flyttet fra en veninde op fra anden sal og ned og igen op til første sal. Så jeg har løbet op rigtig mange trapper, og min lægmuskel specielt har været helt hård og stiv af overanstrengelse, og min lænd har også brokket sig lidt. Så derfor er det de to områder, der skal have lidt kærlig opmærksomhed i dag. Og det kræver, at man har en stol, eller en taburet, eller et bord. Man kan stå og læne sig lidt op af i min øvelse. Og lige nu sidder jeg på en blok for at hæve mig lidt op, så jeg bedre og lettere kan sidde i skrædderstilling. Og det er her, vi starter vores opvarmning i dag. Så tøj frem, rul måtten ud, find en taburet eller en stol eller et bord, du kan læne dig op af på et tidspunkt. Og eventuelt en blok at sidde på. Starter med opvarmningen for åndedræt. Og vi starter med at trække 4 ind igennem næsen, holde en kort pause og 8 ud igennem munden. Tænke på, træk vejret ind på 4. Hold og pust ud på 8. Jeg viser det med min hånd. Træk vejret ind på 4. Hold og pust ud på 8. Træk vejret ind på 4. Hold, pust ud på 8. Træk vejret ind på 4. Pust ud på 8. En sidste gang. Træk vejret ind på 4. Og pust ud på 8. Til at berolige dit nervesystem undervejs i øvelserne. Det er dit anker, hver eneste gang tankerne går på indkøb og opdagelse. Så vender man tilbage til vejrtrækningen. Og du behøver ikke vente på, at jeg siger det. Du går bare i gang, når du føler et behov for den dybe vejrtrækning. Og faktisk gør det hele tiden, hvis du har brug for det. Det er så godt, at vi får iltet vores krop helt ned i maven. For at åbne vores brystkasse helt op, så det ikke kun sidder heroppe i den øvre del af vores vejrtrækning. Men i brystkasse og i maven. Man må godt få en tyk mave af vejrtrækning. Så går vi i gang med at varme op. Og vi starter med at lige kigge ned og kigge op. Og vi har vores krop lige, vores bækken er lige, det er ikke foran eller bagud. Det er lige, vores brystkasse er ikke ned eller op, den er også lige. Vores nakke er lidt tilbage, så vores rygsøjle er lige, når vi går ind i øvelserne. Og det ved jeg godt, at ikke alle kan finde ud af fra starten af. Men vær opmærksom på det. Og du kan ikke være opmærksom på det hele tiden, men når du kommer i tanke om det, så ret lige til. Så bruger vi lige 10 sekunder her og der på det, og lige pludselig en dag, så kan du hele tiden. Og vi kigger nedad. Og vi kigger opad. Vi kigger nedad. Vi kigger opad. Og vi kigger nedad. Kigger opad. Og vi kigger lige ud. Så drejer vi hovedet 90 grader ud over højre skulder. Kigger lige ud og drejer hovedet 90 grader ud over venstre skulder. Kigger lige ud. 90 grader ud over højre skulder. Kigger lige ud. 90 grader over venstre skulder. Vi gør det lige en sidste gang. Kig ud over højre. Og tilbage til venstre. Og så kigger vi lige ud. Her lader vi hovedet falde forover. Lad højre øre komme ned mod højre skulder. Drejer hovedet bagover og kigger op mod loftet.
Og lad venstre øre komme ned mod venstre skulder, og lad hovedet falde frem. Vi tager venstre øre ud over venstre skulder, bagud og kigger op mod loftet. Vi tager øret ud over højre skulder. Vi gør det en gang til. Højre skulder, bagud, venstre skulder og frem. Venstre skulder, bagud, højre skulder og frem. En sidste gang. Højre skulder, bagud, venstre skulder og frem. Venstre skulder, bagud, højre skulder og frem. Vi kigger lige op. Vi kan lige lave 3 cirkler til højre med næsen. Og 3 cirkler til venstre med næsen. Og så er vi fat på vores knæ, skyder brystet frem og kigger op. Vi kigger ind mod navlen og skyder ryggen bagud. Vi skyder brystet frem og kigger op. Vi kigger ind mod navlen og skyder ryggen bagud. Vi tager brystet frem og kigger opad. Og vi skyder ryggen bagud og kigger ind mod navlen. Vi kan lade os lige komme op på knæene. Og her der er cirklerne ud til højre og rundt for at gøre vores rygsøjle fleksibel. Så gør vi det modsatte vej til venstre og rundt. Og jo mere du får det gjort, jo større kan din cirkel blive, fordi at ryggraden bliver ligesom løsnet lidt fra sin stationære stilling. Vi gør det lige til højre igen. Og det samme med vores hofte. Vi kan sådan lige køre mod siden, så vi kan mærke. Og vi kan også køre lidt bagud, så vi kan mærke i hofterne og frem, at der ligesom kommer lidt bevægelse indeni, og man kommer ud i nogle yderpositioner, hvor det måske lige strammer lidt, fordi at man ikke er vant til at komme derud og løsne op. Det er rigtig godt at løsne op. Og prøve at komme ud i nogle stillinger, man måske ikke så tit er i, som kroppen faktisk godt kan komme ud i, og har brug for at komme ud i, for ellers så stivner vi. Stivner den. I stillinger, vi tilbyder nu. Vi kan lige sådan gå lidt ud på det ene ben og mærke hoften. Man kan måske også mærke, at man er lidt stiv. Og der er nogle steder, hvor det strammer lidt. Så det kan være, at man skal lige blive der lidt, et sekund eller 2, lige at mærke efter. Vi kommer tilbage med det ben, så prøver vi med det andet. Lige at komme ud i yderpositionerne af bevægelsen. Vi mærker efter, om der er nogle steder, man lige skal give lidt ekstra. Og lige blive et sekund her eller 2. Sådan. Og så kan vi lige lave en kat og en ko, hvor vi starter ned i lænden med at skyde ryggen opad. Kig ind på navlen. Vi starter ned i lænden med at skyde numsen opad, maven ned mod gulvet og kigge op mod loftet. Og ned fra lænden af begynder vi at strutte med eller trække numsen ind under os og skyde ryggen op og kigge ind mod navlen. Nede i lænden starter vi med at strutte med numsen til maven ned mod gulvet og kigge op mod loftet. Og vi kommer tilbage.
Nu skal vi i gang med nogle strækøvelser for vores læg heromme. Så vi kan lige gå op i en nedadvendt hund. Og her der kan vi lige gå en tur med hunden og strække læggene ved at få hælen så langt ned mod gulvet du kan. Det er ikke alle, der kan få hælen helt ned i gulvet, som jeg kan. Det har også taget mig tid at få løsnet så meget op, at det kan lade sig gøre. Men man strækker så langt ned mod gulvet, man kan. Og man kan også tage længere afstand eller mindre afstand. Det skal man lige mærke efter med sig selv, hvor det er, man er. Og så vælge den løsning, der er bedst. Og man kan også, ligesom jeg, gå lidt frem og tilbage i det. Og gå en tur med hunden. Så går vi fremad og mødes med vores hænder. Fordi vi skal bruge en stol eller et bord her. Den forreste bliver stående. Den bagerste går lidt tilbage. Og man læner sig fremad. Ligesom man er i gang med et løb. Og så skal vi stå her 1 minut. Og slap af i alle de muskler, du bruger for at stå i den her stilling. Og man kan trække vejret ind på 4. Holde en pause. Ud på 8. Når der er gået 1 minut, så skal vi blive stående i stillingen, men vi skal bøje det bagerste knæ. Så står vi i den stilling i 1 minut. Lige nu er det læggen, den venstre læg, vi strækker. Der må ikke være nogen skarpskydende smerte, der må kun være en stræksmerte. En følelse af, at musklen bliver lidt længere, og måske også er lidt spændt. Det forreste knæ må godt komme lidt ud over tæerne i sin forbøjning. Og så strækker du faktisk også det forreste læg lidt. Men det er udsageligt i den venstre læg, du kan mærke det. Så gik der 1 minut, så starter vi et nyt minut, hvor vi bøjer det venstre knæ, så nu begge knæ bøjet. Men vi beholder hælene i gulvet. Og vi kan mærke, at strækket bliver lidt mere intenst på det bagerste ben. Og her der kan vi trække vejret ind på 4. Holde det et kort sekund og puste ud på 8. Vi trækker vejret igennem næsen på 4. Holder vejret og puster ud på 8. Vi trækker vejret på 4. Holder vejret og puster ud på 8. Vi kommer frem med det bagerste ben og bytter rundt. Så er det højre ben bagud. Bøjer ned i det forreste knæ og har det bagerste strakt. Hælene er i gulvet. Hvis man ikke kan få hælene i gulvet, så skal man tage det bagerste ben lidt længere frem, indtil at man kan stå i stillingen med hælene i gulvet. Der kommer et stræk på højre læg. For nogle er det intensivt, og for andre er det bare et lille mildt stræk. Jeg har sådan en mellemting, fordi min læg den har været overbelastet i weekenden med alle de trapper. Træk vejret ind på 4. Hold og pust ud på 8. Træk vejret ind på 4. Hold og pust ud på 8. Vi skal blive i gulvet, og vi tager og bøjer det bagerste knæ fremover, så det kommer ud over tæerne. Hælen er stadigvæk i gulvet.
og strække bliver lidt mere intens. Og vi trækker vejret ind på 4. Holder. Puster ud på 8. Vi trækker vejret ind på 4. Holder. Puster ud på 8. Trækker vejret ind på 4. Holder. Og puster ud på 8. Og vi kommer frem og står. Vi skal ned i knæ og strække. Og her der skal hælen også være i gulvet. Hvis ikke man kan have hælen i gulvet, kan man bøje måtten op. Og stå, fordi vi skal stå på flad fod. Hælen skal være støttet. Nu starter jeg tiden på 2 minutter. Hvis det er, så kan man, hvis det ikke er nok med at lige folde måtten, så kan man tage en pude, en blok, alt efter hvor langt man har imellem hælen og gulvet. Den strækker også lægen her. Det giver et stræk i lægen. For nogle er det intensivt, for andre er det mildt. For nogle kan slet ikke mærke det. Så behøver de selvfølgelig heller ikke at tage noget under, hvis de kan stå helt fladt på gulvet. Og vi står i den her stilling i 2 minutter, og vi har næsten rundet det første minut. Man slapper af i alle kroppens muskler, som man ikke bruger til at stå i stillingen. Og vi trækker vejret ind på 4. Holder og puster ud. Vi trækker vejret ind på 4. Holder og puster ud. Vi trækker vejret ind på 4. Holder og puster ud. Vi trækker vejret ind. Holder og puster ud på 8. Vi trækker vejret ind. Holder og puster ud. Vi kommer stille og roligt op og stå. Vi tager benene lidt ind. Man kan sådan lige give nogle lette tryk, bank på lægmusklen. For lige at få komme ud af stillingen. Vi skal ned på alle 4. Jeg skal lige rette min måtte igen. For vi skal lave den siddende eller liggende due. Og det gør man ved at tage højre ben ind mellem knæene. Man kan hjælpe sit ben lidt ud til siden, hvis man har brug for det. Nogle kan, og nogle kan ikke. Men man gør det så godt man kan. Og her kan man jo blive siddende. Eller man kan gå ned og lægge på forarmene. Eller man kan gå ned og lægge på sine hænder. Og man gør der, hvor man kan mærke strækket omme i ballen, i baglåret og i læggen. Vi skal lægge her i 2 minutter på den her side, og vi tager 2 minutter på det andet ben bagefter. Og vi husker vejrtrækningerne ind på 4. Hold og pust ud på 8. Vi trækker vejret ind gennem næsen på 4.
Og puster ud på 8. Og man slapper selvfølgelig af i hele kroppen, i alle de muskler, man ikke skal bruge for at ligge i stillingen. Man får de bedste stræk, når man er afslappet. Man må ikke ligge og dirre eller ryste. Så skal man gå ud af stillingen og gå ind i den igen. Og der må heller ikke være nogen skarpe skydende smerter, hverken i ankler, knæ, hofter eller i ryggen. Der må gerne være et stræk op i ballen, i baglåret eller hen over lænden, men det må ikke være smerte. Der er forskel på en skarp skydende smerte og på en stræk fornemmelsessmerte. Hvis det er lang tid siden, man har ligget i denne her stilling, eller overhovedet aldrig nogensinde har prøvet det, kan det godt føles lidt som en smerte, men den må godt være der, hvis det kun er en stræksmerte. Den må ikke være der, hvis det er en skarp, skydende smerte, som gør ondt. Træk vejret ind på 4, og pust ud på 8. Træk vejret op på 4. Og pust ud på 8. Vi kommer op i siddende due, løfter os, tager benet bagud. Man kan lige sådan ryste lidt for at få blodomløbet i gang. Og så bytter vi side, tager det venstre ben op. Man kan lige hjælpe til med hånden, hvis der er, man har brug for det. Og igen, man kan blive siddende op, hvis det er rigeligt for en, og man kan mærke, at der er et godt stræk over ballen og baglåret her og lænden. Man kan gå ned og lægge på forarmene, og man kan gå helt ned og lægge med panden. Så det gør vi i 2 minutter. Mærker et dejligt stræk på bagsiden af låret og ballen. Det er vores iskastnæve, der lige fortæller os, at den er lidt stram. Og har brug for at give sig lidt. Blive lidt mere fleksibel og blød. Hvis ikke man får gjort det en gang imellem, så kan man jo risikere, at den bliver helt stiv og begynder at gøre ondt. Og det gør den meget hos mange kontorfolk, som sidder ned hele dagen. Vi trækker vejret ind på 4 og puster ud på 8. Vi trækker vejret ind på 4. Puster ud på 8. Trækker vejret ind på 4. Og puster ud på 8. Trækker vejret ind på 4. Og puster ud på 8. Trækker vejret ind på 4. Puster ud på 8. Og vi kommer langsomt op. Vi kan lige strække benet og ryste lidt. Så kommer vi op i havfruestillingen. Og herfra kan man jo glide ned og vende sig om på ryggen. Man kan også vende sig om og sætte sig med fødderne ud foran sig. Tag hænderne op som en modlægsklods, enten som en klods eller en pistol, og stramme sine mavemuskler. Gå ned i en rygvinkel ad gangen. Og lige stræk armene op over hovedet. Ja, der kan vi tage armene ud i 90 graders vinkel. Og kan vi få vores albuer og hænder ned til gulvet, er det rigtig fint.
Det er der ikke alle, der kan, fordi de har et nakkebund, som gør, at de så svæver herop, så det er en god idé at lige hænge lidt og mærke tyngdekraften, modarbejde nakkebumpet og træk dine hænder og albuer tættere på gulvet. Er det i gulvet, så kan vi lige sådan strække dem op over hovedet og tilbage igen. Op over hovedet og ned i 90 graders vinkel. Og så lige en sidste gang. Og ned i 90 graders vinkel. Vi kravler vores højre ben op og trækker det ned mod vores armhule. Mærker et stræk i låret og ballet. Vi lader det komme ned igen og tager det venstre ben op. Ned mod og trækker det ned mod armhulen. Mærker et stræk i lår og ballet. Også lænden. Vi kan lige tage det højre ben med op. Lige sådan læg og trille lidt frem og tilbage for at bearbejde lænden lidt. Vi kan lige tage fat under vores fødder og være i den flade babystilling. Strækker lænden lige en ekstra gang, og så glide lidt frem og tilbage her. Kan man godt mærke, at lænden den bliver godt bearbejdet. Den glade babystilling. Det er mange år siden, man har ligget her og været en glad baby. Men det er en dejlig fornemmelse. Det er lige før jeg får lyst til at grine som en lille glad baby. Vi giver slip. Holder langsomt benene. Kom ned i måtten og ud langs siden af måtten og falder ud til siden. Lad hænderne komme i gulvet med håndfladen op mod loftet. Trækker vejret dybt i dit eget tempo. Prøv at forestille dig, at du trækker vejret ind, og der kommer et hvidt lys ind, og lige kører rundt og scanner kroppen. Mærker de steder, du har fået strukket og bearbejdet. Når du puster det ud, tager den alt det brugte energi med. Vi trækker noget lyst og ny energi ind. Og vi puster det gamle brugte ud. Jeg samler mine håndflader foran mit hjerte og takker det for, at det arbejder for mig hver evig eneste dag. Hver evig eneste hjerteslag holder mig i live. Det bærer på mine sorger og mine glæder. Tusind tak, kære hjerte. Tusind tak, kære krop, for at du bærer mig igennem livet. Og du i dag er kommet her og trænet. Denne her selvkærlige træning for læg og læg. Jeg tager mine hænder op til det tredje øje og takker dig for, at du kom her. Hvis du synes, denne her træning var dejlig, og du vil anerkende mit arbejde, kan du trykke på abonnement-knappen nede under for at støtte mine videre udgivelser. Tusind tak for dig. Må du gå ud i dagen med fred og kærlighed. Namaste.